God aften. En gang om året taler dronningen til os. En gang. Hun taler ikke med os, hun taler til os. Men tiderne skifter, så nu svarer vi. Den her tale, den er til dig, Margrethe. 2010 var året, hvor der blev sat tal på en del. Overbetaling af privathospitaler, PISA-undersøgelser, Rolex-ure, pointsystemer og kongehuset. 1 milliard kroner. Det er nogenlunde det, koster det danske samfund. Ja, Lars Løkke mener, det kun er 342 millioner kroner. Men det er så fordi, han går ud fra, at efterretningstjenesten arbejder gratis, og staten ikke betaler husleje. Sådan er virkeligheden bare ikke. Du blev 70 i år, og i fødselsdagsgave fik du at vide, at halvdelen af danskerne vil fratage dig retten til at stadfæste danske love. Det har måske noget at gøre med, at du sidste år stadfæstede Lømmelpakken, og året før Tuneserloven. Det er 2 love, der har været medvirkende til, at Danmark er blevet dømt for at krænke basale menneskerettigheder. Jeg kan forestille mig, at det er svært at forholde sig til noget som menneskerettigheder, når man selv er hævet over loven. Men jeg vil alligevel prøve at forklare, hvordan sådan noget fungerer. Menneskerettigheder er borgernes beskyttelse mod den udøvende magt, altså dig. Efter 2. verdenskrig samledes Europa om en fælles menneskerettighedserklæring. Den beskytter borgernes ret til at ytre sig, borgernes ret til at forsamles. De rettigheder, som dansk politik krænkede, da republikanere ikke måtte demonstrere til din fødselsdag. Sidst du holdt nytårstale, roste du netop politiet. Dengang var det for deres indsats under klimatopmødet. Den dømmende magt formulerede det anderledes, mildt sagt. Retsformanden udtalte, at politiets indsats var nedværdigende, og derfor krænkede Menneskerettighedskonventionens artikel 3. Hvis du ikke kender artikel 3, så er det den, der handler om tortur. Den danske stat blev dømt for tortur, og du roste den. Har du tænkt dig at sige undskyld? Eller leverer du kun sammenhæng til dine loyale undersåtter? Ja, i hvert fald dem, som bakker op om dig. For det er der 25% af danskerne, der ikke gør. Det er hver 4. dansker. Det er 1,3 millioner. Du står over for et afgørende valg. Vil du videregive Frederik et tillidshverv fra en svunden tid? Skal han arve den utaknemmelige opgave at nedlægge institutionen, eller vil du give ham den største gave nogensinde, friheden? Det er dit valg. Vil du mindes som Danmarks sidste regent? Den ædle, uselviske dronning, der satte folket fri? Eller vil du mindes som en administrator af en døende tradition? Godt nytår, også til dig.